Det undrer mig lidt, at det først er nu, jeg skal høre om stabilisationsøvelser. Ja, der er jo nogen, der er i systemet i flere år, før at de kommer i den rigtige behandling. Det er jo frustrerende, at du selv skal gå til lægen hele tiden og sige, at nu har du ondt, og nu har du ondt. Jamen, det største problem i systemet lige nu, det er nok lange ventelister. Jamen, al den tid, der er gået, synes jeg har været spild af mit liv. Jeg hedder Bente Olsen, og jeg er centerchef her på Gigtforeningens Center for Sundhed og Træning i Aarhus. Centeret er et af Gigtforeningens 4 behandlingssteder. Der er et behandlingssted i Middelfart tilsvarende også, og lige sådan i Skælskør. Og så er der et stort gigthospital i Gråsten. Det er patienter med rygled og muskellidelser. Det modtager vi til rehabilitering. Vi tilbyder et 4 ugers rehabiliteringsforløb, hvor der er en målrettet og fokuseret rehabiliteringsindsats. Vi er 2 tværfaglige teams, som består af en rheumatologisk overlæge, sygeplejersker, fysioterapeuter og ergoterapeuter. Der findes over 300 forskellige former for gigtsygdomme. 800.000 mennesker i landet har en eller anden form for gigtsygdom, og det svarer til hver 5. voksne dansker, og tallet er stigende. Primært har vi mange rygpatienter, og det kan være rygskader efter trafikuheld, arbejdsskader eller en egentlig rygsygdom, som har gjort, at de har smerter. Jeg er herude på Center for Sundhed og Træning, fordi jeg har en dårlig ryg. Jeg er kommet til skade med min ryg, fordi jeg har været sygeplejerske, og så skulle jeg hjælpe en patient i seng, og derfor løftede jeg mig, hvor det gav et smæld i min ryg. Men gigt som sådan vores begreb, det er alle med sygdomme i muskler, led og knogler. Stuck by this river, you and I, underneath the... Jeg har mange smerter, og det har jeg altid, altså døgnets 24 timer. Og jeg får også stærk medicin for at holde det nede. Når kroppen får en smerte, så bliver der jo sådan rent nervemæssigt i vores krop sendt besked til hjernen om, at der er et eller andet, der er galt. Grunden til, at jeg sidder her, er, at jeg i 1995 faldt ned fra et tag, som jeg tømmer oprindeligt. Men når smerterne så har været der gennem lang tid, og jeg blev til det, vi kalder konstante smerter, jamen så er de der hele tiden, uden ligesom kroppen ved, hvordan den skal reagere. Og så er det, at vi automatisk reagerer på den måde ved at spænde vores muskler. Fordi så beskytter vi det sted, der egentlig gør ondt. Det er sådan kroppens egen forsvarsmekanisme. Jeg har en skoliose, hedder det, og det er en skæv rygsøjle. Den går som slange-S. Så har jeg slidgigt, og så er min rygsøjle ved at sno sig lidt. Dengang, at jeg var 14 år, der fik jeg den her diagnose. Jeg lå i stræk, jeg gik med korset, og så var behandlingen slut. Og så var jeg ligesom overgivet til mig selv og til et normalt liv. Så kunne jeg bare køre det ud af. Og det, at kroppen igennem lang tid har haft smerter, gør også, at det begynder at påvirke ens psyke. Både overskudsmæssigt og også det der tanker omkring, jamen, hvad ender det med det her? Er det nogensinde noget, der holder op? Eller er det noget, jeg skal lære at leve med? Så der er der mange tanker. Altså man falder ned i nogle sorte huller, når man har ondt hele tiden. Og herude der møder man ligestillede, som godt kan forstå, at selvom man sidder og griner og har det sjovt og er social og sidder inde i tv-stuen om aftenen, så ved de godt, at man har ondt alligevel. Det, der er fælles for patienterne, der kommer her, det er, at de ofte har været igennem et langt sygdomsforløb. For det første, fordi vores venteliste er lang, men også inden de er kommet så langt, at de har fået en diagnose. De har måske gået med smerter eller rygproblemer i flere år, inden der bliver fundet ud af, hvad det egentlig er. I 2003, der fik jeg en lille diskusprolaps,
og fik at vide, at det skulle ikke opereres, men det skulle trænes væk. Så der forsøgte jeg at træne, men jeg havde ikke fået noget vejledning, så jeg trænede sikkert forkert, for det resulterede i hvert fald i, at jeg fik en stor diskusprolaps og måtte opereres i 2005. Før jeg kom til Center for Sundhed og Træning, der har jeg været i forbindelse med forskellige læger og forskellige fysioterapeuter. Og noget af det har virket en lille smule, og noget af det har slet ikke virket. Altså jo længere tid vi går med smerter, jo flere muskelspændinger får kroppen. Og hvis en patient går igennem flere år og ikke får løsnet for de muskelspændinger, enten ved at træne eller bevæge sig eller noget, jamen på et tidspunkt kan muskelspændingerne have sat sig i hele kroppen, så man bliver meget spændt, og det giver endnu flere smerter. Så på den måde øger kroppen egentlig selv smerteintensiteten, fordi muskelspændingerne kommer oveni. I 2008, hvor jeg er på Silkeborg sygehus, bliver jeg helt tilfældigt gjort opmærksom på Center for Sundhed og Træning, hvor jeg taler med en læge, og hvor han siger, at han vil henvise mig hertil, så at jeg kan komme ud og træne. Det tog så lang tid, fordi at jeg ligesom bare sejlede rundt fra den ene læge og fysioterapeut til den anden, uden at der var nogen, der fortalte mig om det her sted. Det tog faktisk 5 år. Jeg har fået nogle øvelser her og der, en fys her og en fys der. Jeg har aldrig fået sådan en intensiv behandling som her ude på Center for Sundhed og Træning. Jeg fandt frem til det her sted igennem en veninde, eller en bekendt i den by, hvor jeg bor, som havde været herude 2 gange. Ryd hernede i skuffen. Ja. Og hvis du sådan tænker over, hvordan du åbner skuffen, og så skal jeg bare gå i gang? Yes. Ja. Og det er bare det. Og så til vasken. Ja. Mit arbejde består i at undervise mennesker i at gøre tingene på en mere hensigtsmæssig måde i dagligdagen. Nu har jeg 2 små børn, som jeg kan ikke undgå, at jeg skal løfte min 2-årige datter op af en trammeseng hver dag. Altså jeg har en mand til at hjælpe mig, men han er ikke hjemme hver morgen altid, vel? Altså han rejser nogle gange. Så nogle gange er jeg nødt til at have hjælp til at finde ud af, hvordan gør jeg det mest hensigtsmæssigt, ikke? Når du nu står, så skal du fokusere på din holdning og på knibet, og så lave noget vægtoverførsel samtidig med, at du står. Okay. Og sørge for selvfølgelig at arbejde inde ved kroppen, frem for at arbejde ude. Ja. Vi gør meget ud af at prøve tingene af i praksis, altså gå op og skifte sengetøj med patienterne, gå ud i haven og luge eller rive eller feje. Vi er omkring kroppen, og vi er omkring indretning, og vi er omkring kompensation. Og så hører der forskellige dele ind under. Jeg kan se, at på dag 1, når de kommer ind, der kommer rigtig mange gående ind med en dårlig holdning, og efter 4 uger er de oppe og have skuldrene i baglommen, som vi kalder det. De er sådan meget mere opmærksomme på at vende samme vej som det, de laver, i stedet for at vride. De er mere glade som oftest. Samtidig med så har de selvfølgelig stadigvæk noget at slås med. Men de har fået en anden tro på, at hverdagen vil blive lettere for dem. At man får en bevidsthed om tingene. Altså du kan godt gå og gøre en masse forkerte ting hele tiden, som du ikke er klar over, at du gør. Og det får du en bevidsthed om. Vi fokuserer meget på knibeøvelser herude, fordi at det er med til at give stabilitet i kroppen. Og jo mere man kniber omkring endetarmen, jo mere vil man styrke de her små muskler, der sidder nede i bækkenbunden. Det at have en plejer eller et menneske, der sidder over for dig og lytter til, hvordan ser din hverdag ud? Hvad er det, du har brug for hjælp til? Og det er jo både i ergoterapien og i fysioterapien og i sygeplejesamtalerne. Det tværfaglige samarbejde tænker jeg som en meget, meget vigtig del, at der både er sygeplejersker, fysioterapeuter og ergoterapeuter omkring den enkelte patient, for vi har hver vores fokuspunkt, og vi kan byde ind hver især med vores fagområde, og så selvfølgelig have samarbejdet. At det er et samarbejde imellem det tværfaglige team og patienten, for at vi kan være sikre på at få et godt resultat. Da ulykken skete,
der fik jeg meget ondt i mine ben, fordi jeg faldt ned og landede på benene. Så det var det benene, man fokuserede på, om de fejlede noget. Der gik et halvt år, 3/4 år, inden ryggen sådan rigtig for alvor gjorde knuder. Og så begyndte jeg så at blive indlagt på hospitaler og rende fra det ene sygehus til det andet sygehus. Min smertesituation er blevet forværret, og at jeg i sidste vinter, altså vinteren 2009-10, gik til min læge og sagde, at han måtte gøre et eller andet, fordi jeg kunne ikke holde det ud længere. Og så blev jeg indstillet til at komme her. Det er jo frustrerende, at du selv skal gå til lægen hele tiden og sige, at nu har du ondt, og nu har du ondt, og nu har du ondt. Ikke? Og før der til sidst kommer et eller andet sted, hvor man siger, så prøv da det. Ikke? Altså, det burde jo sådan rimelig hurtigt have sendt mig herud, eller et tilsvarende sted, for at prøve at få den her behandling, for at se, om den kunne hjælpe. Jeg forventer at få nogle værktøjer, altså nogle måder at træne ryggen på, som ikke forværrer min situation. Vi arbejder jo i tværfaglige teams, og som fysioterapeut, der er det mit arbejde at stå for den træningsmæssige del af deres ophold. Og vi træner meget, de træner hver dag, og det kan de kun gøre i kraft af, at de ikke skal lave andet. Patienterne bliver pillet ud af deres hverdag, og skal kun koncentrere sig om at træne her og restituere. Og derfor kan de holde til at træne så meget, som de gør her. Patienterne kommer herud med en bestemt diagnose. Men det er jo ikke sådan med træning, at man kun lige træner specifikt én ting. Altså vi vælger at se det som et hele, så vi træner alle forskellige ting omkring patienter. Det er konditionstræning, styrketræning, udholdenhedstræning, stabilitetstræning, som er træning omkring kropsstammen. Hvis du har smerter over tid, så ændrer det jo simpelthen den måde, man mærker smerter på. Som oftest bliver man, der skal mindre til at fremprovokere smerten. Vi starter der med at træne den stabilitet omkring kropsstammen, og den form for træning bruger de så videre i alt den anden træning, de laver herude. Vores erfaring herude er, at der er mange patienter, som får mindre smerter, når de har været her i 4 uger, når de tager herfra. Så kan man sige, at 4 uger det er starten på et træningsforløb, fordi hvis ikke man holder ved træningen og fortsætter efter man kommer herfra, så kan man jo sige, så er det egentlig spildt. Fysen går ind og ser, hvilke muskelgrupper skal hun arbejde med. Nu skal jeg ind her om 10 minutter og have lavet et specielt program lige præcis til mig, som jeg kan arbejde videre med, når jeg kommer hjem. Den behandling, vi giver herude, det er aktiv behandling. Altså vi har fravalgt den passive behandling. Og den aktive behandling, det består af et træningsforløb, vi laver herude, og de patienter, der tager herfra, alle patienter har et program med, de skal lave, og en idé om, hvad det er, de skal fortsætte med. Jeg har en fysioterapeut, som giver mig ultralyd og varme og massage, og det lindrer mig i få timer efter, men så kan jeg gå hjem og løfte min datter, og så er det slut væk. Altså. Og så har jeg jo fået nogle øvelser. Nogle dage hjælper de, nogle dage hjælper de ikke, men jeg har aldrig fået. Altså, det undrer mig lidt, at det først er nu, jeg skal høre om stabilisationsøvelser. Altså, hvor vigtigt det er, at ens bækken det er så skarpt og så sikkert og så stærkt. Altså, det er jo meget, meget logik, når man hører det, at fundamentet skal være i orden, før man kan bygge ovenpå, ikke? Passiv behandling, det er netop at ligge på en briks, og der er en, der masserer dig, eller du får ultralyd, eller varme, eller manipulationer, ja. Altså, hvor du ikke er i gang selv. Første gang jeg kom herud på Center for Sundhed og Træning i 2008, der var jeg både fysisk og psykisk så dårlig, at jeg kun på en god dag kunne gå rundt om huset, der er 200 meter. Og jeg kunne ikke næsten gå op ad trappen, op til værelserne, som ligger på første sal. Og det at være i gang og træne, det er også for en del af dem, vi har fået herude, en helt ny verden. Og der kan man sige, at de 4 uger er så starten på et nyt liv, hvis man kan sige det.
Der er mange af de patienter, der kommer herud, de er generelt i meget, meget dårlig fysisk form. Så en del af det at være herude, det er også bare at sørge for at bedre sin kondition, så man bedre betingelserne for alle de andre træningsformer, man skal i gang med. Jeg har gået til rigtig mange fysioterapeuter og kloge mænd, akupunktører og alt sådan noget. Men det er forskellige måder, du får at vide, hvordan du skal træne på. Og alle sammen, jeg har fået at vide indtil dato, det er gået ud over. Altså, så får du mere ondt af at træne. Og hvis du har ondt, og så skal hjem og træne, og du får mere ondt, det gider man ikke. Altså, så springer du træningen over, og så går det nok alligevel, og det gør det jo ikke. Det er sådan et hjul, der går i selvsving, ikke? Jo dårligere de muskler de bliver, jo mere ondt får du. Og så kan man sige, at folk bliver dårlige, fordi de har en dårlig kondition, eller har folk fået en dårlig kondition, fordi de har det dårligt. Det går vel begge veje. Det er en enorm omvæltning, det sker, når man pludselig bliver handicappet, eller hvad skal man sige, uarbejdsdygtig det meste tiden. Nogle har mistet deres job, fordi de ikke har kunnet varetage de funktioner, som de har været ansat til. Mange står i en eller anden sagsbehandling om et forløb, enten at skal i flexjob eller pension, eller hvad det ellers skal være. Så det fylder meget, fordi det også begynder at berøre patientens sociale liv og økonomi. Vi indstillede os rimelig hurtigt på, at situationen var gal, og så solgte vi det hus, vi havde. Og har købt et billigere og mindre. Og så på den måde sørget for, at vi kan betale udgifterne på min kones indtægt. Som sygeplejerske har vi individuelle samtaler med patienterne hver uge. Og det bliver lagt op, det er et tilbud, og de må komme op med de problematikker, som der lige fylder. Jeg savner utrolig meget at komme på arbejde. Du får ikke, når du bare går derhjemme, så får du ikke noget fagligt input. Så du lærer ikke noget nyt. Jeg har sådan en følelse af, at man bare går og bliver dummere og dummere, fordi at du lærer ikke noget nyt, og det du vidste engang, det glemmer du. Der er mange patienter, der er frustrerede, når de kommer her, fordi de ligesom siger, hvorfor har jeg ikke fået det her at vide noget før, eller hvorfor er der ikke nogen, der har kunnet sætte mig i gang med det her noget før. De giver tit udtryk for, at de synes, der er gået nogle spildt år af deres liv. Jamen, al den tid, der er gået, synes jeg har været spild af mit liv. Altså det har været spildt, at jeg er gået og altså både set ud fra mit eget synspunkt, men også set ud fra et samfundsmæssigt synspunkt. Altså jeg er kun 46 år. Jeg kunne have været på arbejde og gjort en god gerning, altså, og også for min egen skyld, altså haft et aktivt og godt liv. Og det synes jeg, der er smadret ærgerligt. Konsekvensen af at have været syg længe, det er jo igen det der med, kommer jeg nogensinde til at fungere normalt igen? Kan jeg komme tilbage på arbejdsmarkedet? Kan jeg lege med mine børn? Konsekvensen af denne her arbejdsskade har været, at jeg ikke arbejder mere. Jeg håber på at komme til at arbejde igen, nu efter jeg er blevet opereret og blevet genoptrænet. At jeg kan komme til at arbejde igen, men jeg har ikke arbejdet i 3 år. Vores opgave, det er både smertebehandling, selvfølgelig i samråd med lægen, hvis det er sådan rent medicinsk, men også meget en snak omkring, jamen, hvad kan den enkelte selv gøre for at lindre. Det kan være andre metoder som varmepakninger, kuldepakninger, eller det at lade sig aflede og få nogle andre input, altså få nogle andre oplevelser, som gør, at smerteoplevelsen kan sådan blive trukket lidt i baggrunden. Herude lærer vi jo, at vi skal holde pauser, at vi skal planlægge, vi skal prioritere, og vi skal også have et positivt livssyn, selvom vi har smerter. Jamen, det største problem i systemet lige nu, det er nok lange ventelister. Og det er jo både til speciallæger og behandlingstilbud og undersøgelser. At der går for lang tid fra den enkelte patient har en problematik, som de skal have hjælp til, eller
have sat en diagnose på, indtil det bliver klarlagt. Jeg blev henvist hertil i slutningen af november, starten af december i 2009. Og jeg er så kommet ind her i uge 41. Mandag uge 41 var min første dag på centret i 2010. Så det er næsten et år. Vi har 27 sengepladser. Vi har en driftsaftale med Region Midtjylland. Vi er på finansloven under frit sygehusvalg, og vi får hvert år tildelt en ramme, vi må behandle patienter for. Den ramme svarer til 23 patienter i sengene hver dag året rundt. De sidste 4 ledige senge, vi har, forsøger vi at sælge til private. Det kan være virksomheder, det kan være pensionsselskaber, det kan være forsikringsselskaber, som vil betale for, at deres kunder kan komme her og få et træningsophold. Fordi syge mennesker, de higer lidt efter normalbegrebet. Altså, vi vil gerne være så normale som muligt. Og det der med at erkende, at man er syg, det kan godt være svært, eller at man har en kronisk lidelse. Det er også noget af det, jeg har lært herude. Det er, at jeg har rent faktisk en kronisk lidelse. Jeg har rent faktisk nogle begrænsninger. Der er nogle ting, jeg ikke kan, og det bliver jeg nødt til at lære at acceptere. Men vi møder folk, hvor de er, altså hvor de står hen lige når de kommer ind ad døren, og så bliver de undersøgt, og så tager vi udgangspunkt i deres situation lige nu. Jeg har også tit mødt den der, hvordan kan du tage på ferie i USA, når du har så ondt, som du har? Du kan da ikke sidde ned i et fly i 9 timer. Nej, det kan godt være, at jeg ikke kan det, men det har jeg valgt at gøre. Det har jeg valgt at prioritere. Og så har jeg talt med flyselskabet om, at jeg godt må rejse mig op og gå rundt en gang imellem, lidt mere end de andre gør. Altså, men du møder hele tiden den der, du er da ikke syg, du ser da ikke sådan ud. Mange siger, når de kommer det første sted, de er blevet mødt med den respekt og den ligeværdighed og den tro på, at når de kommer og siger, at de har det skidt, så har de det skidt. Jeg kunne måske godt have tænkt mig, at jeg ligesom havde fået nogle bare 3 eller 5 faste øvelser, eller et genoptræningsforløb, eller det her i en alder af 20, så jeg ligesom havde fået bevidstheden om de her ting, før at jeg var 38. Ikke? Jeg vil ønske, at man fra starten af havde set på mig, ikke som Jeanette med en dårlig ryg, men på hele mennesket Jeanette. Jeg vil jo helst have, at når jeg får en henvisning, så kommer jeg til i løbet af en uge, 14 dage. Jeg ved godt, at sådan fungerer systemet ikke, men et år eller næsten et år, det er altså lang tid. Det er min opfattelse, at folk kommer i gang for sent med at blive udredt, diagnostiseret og behandlet. Og dermed forlader de også arbejdsmarkedet alt for hurtigt. De har svært ved at komme tilbage igen efter længere tids sygdom, og det koster samfundet utrolig mange penge. De 4 år, jeg har været her, der har jeg fået rigtig meget ud af det, både menneskeligt, mentalt, fysisk. Jeg har fået mere, på det fysiske område har jeg fået mere smidighed, jeg har fået mere styrke. På det mentale plan har jeg fået opmærksomhed og bevidsthed omkring min måde at bevæge mig på. Hvordan bevæger jeg mig forkert før? Hvordan bevæger jeg mig rigtigt nu? På det mentale, psykiske plan har jeg ommøbleret mit hoved fuldstændigt. Jeg startede fra scratch. Altså, arbejdsopgaverne hjemme i vores familie, de er lavet om. Nye beregninger har vist, at staten, regioner og kommuner kan spare over 1 milliard kroner ved at etablere god rehabilitering. Det er en stor frustration for alle, at der er ledig kapacitet, når der er så mange på en venteliste. Men det er jo et politisk spørgsmål. Det vil være fantastisk optimalt, hvis man fra regeringens side af vil prioritere gigtområdet og hæve rammen på behandlingsstederne, så vi kunne køre med det antal senge, vi havde. Så kunne vi køre med 30 senge hele tiden, året rundt. Så ville vi ikke have sådan en venteliste. Så ville vi komme ned på 3 måneder. Time